I den her video, der skal vi se på nogle af de termer og noget af det, vi taler om, når vi arbejder i GIS. Vi skal se, hvilke koordinatsystemer, hvilke projektioner vi arbejder med. Vi skal se på, hvilke vektordata og rasterdata, vi kan arbejde med, og hvilke filer de gemmes i. Lad os starte med projektionen først. Vi har en nummerplade, der hedder 25832, og den står nederst her i højre hjørne. Der står 25832, og når jeg klikker på den, så får jeg adgang til alle de forskellige koordinatsystemer, som vi kan arbejde med. Nu skal det jo ikke være en forelæsning omkring koordinatsystemer. Vi skal bare angive, at vi arbejder i 25832, som også har det lange navn, der hedder ETRS 89 UTM zone 32 nord. Du kan se, det er en projektion, der dækker herhen over Danmark, gående også ned igennem Sydeuropa. Hvis jeg skifter over og arbejder med den, der hedder 4326 VGS 84, så dækker den hele jorden. Og det koordinatsystem er typisk det, som man modtager data fra GPS. Det er sjældent, at du vil få data i 4326 ellers. Hvis jeg lige trykker på anvend ganske kort, så vil du se, at så vi kortet bliver trukket ud som en vifte. Vi skynder os at gå tilbage til 25832 og siger anvend og får det tilbage til noget, der ser normalt ud. Jeg zoomer lidt ind på kortet og prøver nu at vise dig, hvor du også kan se koordinaterne. Hernede i bunden, der vil du kunne aflæse koordinaterne lige ved siden af den skala, du vil have zoomet ind til. Nu går jeg hen og højreklikker på et tilfældigt punkt, og så kan du se herhenne, hvordan koordinaterne ser ud. For henholdsvis 25832, der har jeg altså et meterkoordinatsæt, en x-koordinat og en y-koordinat. Y-koordinaten herhenne er målt ned fra ækvator, og det vil sige, at der er vi på 6.232.807 meter fra ækvator. Så vi arbejder altså her i meter. VGS 84 koordinatsystemet, den arbejder i grader, så her er vi altså fra Greenwich, der er vi 9,6 grader på x-koordinaten, og vi er oppe på 56,23 grader på y-koordinaten. Vi skynder os tilbage her. Vi er altså i 25832. Vi skal nu over og kigge på vektordata. Det er den ene form for datatyper, vi arbejder med. Vi har henholdsvis punkter, linjer og polygoner. Og lad os kigge på dem. Jeg har nogle punkter her. Jeg skifter lige baggrundskortet, så det ikke er så forvirrende at se på. Jeg har nogle punkter, som jeg har liggende herinde på, og jeg har markeret et enkelt punkt her. Det er nedløbsriste, som jeg har herinde på. Og hver enkelt punkt her har en x- og en y-koordinat, som der viser udbredelsen, der viser placeringen. Til det ene punkt kan jeg gå op og vælge at åbne min attributtabel, bare for de valgte objekter, så du kan se, at der er altså en tabel med data, som der er tilknyttet til punktet. Data kan være tekster, det kan være tal, det kan være datoer. Jeg vil prøve at gå hen til en anden type af data, eller en anden vektortype af data. Det er linjer. Du kan se heroppe i signaturen her, at det her det var punkter. Og herhenne der kan du se, at det er linjer. Når jeg nu har tændt for linjen herhenne med blyanten, så den er blevet redigerbar, så kan du se, at der står en blyant på. Men heroppe der kan vi se, at vi har en vandløbskant, som der er med fuldt optrukne linjer herhenne på.
Jeg altså står på laget, og jeg har markeret det enkelte linjestykke her. Et linjestykke består af knudepunkter, en xy-koordinat, en ny xy-koordinat, og sådan fortsætter vi hernedad. Altså en lang række x- og y-koordinater, som programmet automatisk forbinder med linjer. Igen, hvis jeg går hen i min attributtabel, så kan du se, at der er en tilhørende attributtabel her. Hvis jeg nu tager infoværktøjet og prøver at klikke ned på mit punkt her, så får jeg nogle andre oplysninger også. Det, der står hernede, det er det, der ligger i attributtabel, men heroppe under afledt, der får jeg at vide, at der er på det linjestykke, jeg lige pegede på herude, der er 12 knudepunkter. Jeg får en automatisk beregning af længden, og der kommer to. Det kan være vældig forvirrende, at jeg får to længder for den samme. Men når vi arbejder med kartetiske data, så vil det sige, at jeg har fået en længde beregnet, som var det på et plan flade, og jeg får den ellipsoidal længde, det vil sige, at jeg forestiller mig, at papiret ligger på en krum flade, en krum jordoverflade. Så jeg får faktisk to forskellige længder. Lad os prøve at tænde for den tredje type af data, og her har jeg polygoner eller flader. Og hvis jeg går ind og markerer en polygon her, jeg tror vi skal lige ned til en mindre avanceret polygon. Således herover, der var en uden huller i, så vil du se, at der ligger også en lang række af knudepunkter herude. De knudepunkter, der er herhenne, kan jeg igen gå hen og markere og få at vide herhenne på, at jeg har 20 knudepunkter på den her polygon her. Og her bliver der beregnet et areal i kvadratmeter, men jeg får også beregnet en omkreds i meter. Så det er automatisk, at jeg får den form for oplysninger. Når vi arbejder med linjer og polygoner, så ved vi, at der er en 1-1, det vil sige, at jeg har en polygon her, har jeg altså en række over i attributtabellen. Men vi kan også komme ud for, at vi har det, der hedder en multipolygon, det vil sige, at jeg har to polygoner, der hænger sammen. Men den vil også kun give en række ude i attributtabellen. Så multipolygoner giver altså flere flader, men kun en række i attributtabellen. Tilsvarende kunne jeg have flere linjer, der hang sammen, der kun giver en række i attributtabellen. Data gemmes i forskellige former for filtyper. Vi har GeoPackage. Det er en filtype, som der anvendes i cookies. Vi har tabfiler. Det er dem, som der anvendes i MapInfo. Og vi har shapefiler. Det er dem, som der anvendes i ArcGIS. ArcGIS-data og MapInfo-data kan også åbnes herinde i cookies uden problemer. Så vi kan sagtens arbejde og åbne med den vektordata, der ligger i de tre filformater her. Vi skal se en fjerde måde at hente data på. Det er via internettet. De tre øverste kan vi have liggende på vores netdrev eller på vores lokale computer. Men vi har også mulighed for at hente data via internettet. Og her er en af mulighederne en WFS-forbindelse. Hvis vi kigger oppe på dataforsyningen, hvor vi kan hente data fra, så er der eksempler hernede, hvor at vi kan hente GeoDanmark data fra WFS.
hvor vi har bygning, jernbane, kyst osv. Der er bare lavet et enkelt udvalg af dem her. Og vi kan også hente for eksempel matrikeldata, hvor vi har jordstykke gældende. Lad os se, om vi kan hente jordstykker gældende ind her. Og her der kan du se, at jeg kan gå hen og markere den enkelte polygon. Det vil sige, at her kan jeg få oplysningerne om omkreds og areal. Og jeg vil også kunne få en oplysning om de tilhørende data i attributtabellen. Hvis jeg åbner den her. Det skulle jeg ikke have gjort, når jeg lige sidder her og laver en video. Den kan godt være lidt langsom. Den kom så her. Det vil sige, at herhenne har jeg hentet et datasæt, som der ligger ude på en webserver. Som sagt kan de være en lille smule langsommere at hente ind. Vi skal til at kigge på rasterdata, så jeg slukker lige for min vektordata her. Rasterdata. Der har vi en form for zoombaseret visning, når vi henter rasterdata fra dataforsyningen. Og lad os lige prøve en gang at se, hvad det går ud på. Vi tænder for skærmkort klassisk, og jeg går ud og zoomer helt ud til hele laget. Når jeg zoomer ud til hele laget, så ser jeg landjord, jeg ser kysten herude, jeg ser nogle store veje, og jeg ser nogle store bynavne. Hvis jeg så zoomer ind, så kan du se, at der kommer flere veje på, og der kommer flere bynavne. Og jeg zoomer endnu videre ind på, så begynder der at blive vist nogle skove og flere veje, og vi kan zoome endnu længere ind på. Så de data, der vises herude, er altså rasterdata, der består af små bitte pixels, men at de har forskellige former for visning, jo længere jeg zoomer ind. Nogle kort, som skærmkortene, forbliver med at være pæne, fordi der simpelthen er lavet et nyt kort for hvert zoomniveau, jeg arbejder ind på. Hvis jeg går ned og kigger på nogle andre kort, for eksempel DTK25-kort, så vil du straks se, at nu begynder det at blive pixeleret. Det kort er blevet lavet til at arbejde i et bestemt zoomniveau, for at det er brugbart. Når jeg zoomer ind her, kan du se de små enkelte pixel herinde på. Og lad os lige måle en gang og se, hvor bred sådan en pixel er her på et kort 25. Der er det faktisk lidt over en meter i bredden og i højden for en pixel. Så herhenne er det 1 meter svarende til 1 pixel, der er herinde på. Jeg prøver engang at tage et autofoto og prøver så at se på det her. Det samme gælder for autofotoet, fordi hvis vi zoomer helt ud, så kan du se, så ser landet således ud. Her har vi nogle meget store pixels. Og hvis vi zoomer ind til det foregående, hvor vi var zoomet langt ind i landet, så er vi altså nede og have en pixelstørrelse på ca. 12 cm. Du kan se, nu begynder der at vise pixeler henne på, og jeg prøver at markere her. Den har en pixelstørrelse på 12,5 cm. Hver enkelt pixel, der er herinde på, har en værdi. Herhenne kan jeg ikke gå hen og få en attributtabel. Du kan se herhenne, jeg har simpelthen ikke mulighed for at hente attributtabeller. Her er der en farveværdi, og det er en farveværdi, som der vises som et billede herhenne på. Som standard har vi bare en enkelt farvekode eller en enkelt værdi inden for hver enkelt pixel herinde på. De resterdata, som vi anvender her, er som almindelig baggrundskort, altså en visuel tolkning af vores kort. Det samme gælder vores skærmkort, der har vi også en visuel visning. Hvis vi til gengæld kommer ned og kigger på nogle andre data, vi har herhenne, og lad os herhenne kigge på
et terrænskyggekort. Så har de enkelte pixel, ikke lige på det her kort her, der er det bare en farvevisning, men deres data, som de kommer fra, viser højden over havet, hvor vi kan gå ind og hente en højdekode. Og den skal jeg lige have fundet frem. Jeg skal op under dataforsyningen og hente Danmarks højdemodel. Og her får vi lige pludselig en ny form for datavarianter. De hedder WMS. Det er rasterdata, som vi kan hente frem, matrikeldata eksempelvis. Men også de andre data, vi har siddet og kigget på her, det hedder WMS-data. Men nu skal jeg prøve at vise en anden her. Den hedder DHM-terræn, WCS. Når vi får hentet det data ind her, så ser de bare ud som sådan en grå flade. Jeg kan lige prøve at strække, så vi kan se data på en lidt anderledes måde. De data, der ligger herinde på, har hver enkelt lille pixel en værdi. Og hvis jeg prøver at markere herinde, så kan du se, at den har en værdi på 72,43, det vil sige meter højde over havet. Så vi kan altså have rasterdata, som der har en farvekode som her, hvor hver enkelt pixel har en farvekode. Vi kan have et rasterdata, hvor at hver enkelt pixel har en værdi, som eksempelvis højde over havet. Dataforbindelsen, jeg nu lige fik hentet frem, var altså en internetforbindelse, og de fleste af de kort, at vi arbejder med her, henter vi via internettet. Men vi kan også sagtens have data liggende som rasterdata på vores egen computer, hvor vi altså har hentet data og ligger nede på vores egen computer. Og når vi gemmer dem, så var det ligesom før, hvor vi havde GeoPackage, Tab og Shape, så har vi altså filtyper her, der hedder GeoTIFF, GeoPackage og JPG. Så lige for at opsummere, så har vi altså vektordata, som vi har liggende herover. Her kan du se, det er polygoner. Vi har rasterdata, som der typisk er baggrundskort, som vi kan visualisere og se her. Vi har vektordata, som vi kan hente lokalt på vores computer i form af GeoPackage, tabfiler eller shapefiler. Men vi kan også hente dem ude fra internetforbindelser. Det var denne lidt lange video omkring en masse af de termer, vi sidder og arbejder med, når vi arbejder med GIS.